Der er bagklap på den der med bladet, er sådan helt reddet fra en anden af, tror jeg her. Ja, så vil jeg så hellere beholde min egen. Selvom den her, den har bagklap på. Min er i bedre stand. Så tager min, beholder min 12. 13, den har jeg, havde jeg ikke. 13 får jeg så nummer her. Her får jeg 13. Hvor bagklappen er der på her. Så er det nummer 13. Så er nummer 14. 4 puslebilleder. Bagklappen mangler. Og den her, den er sådan med en hæftemaskine, den her. Så tager vi den fra og beholder min. Så er der 15. Nummer 15 min her. Er bagklappen på. Og så på i ryggen. Den anden der, kan jeg se, at min er pænere. Den er sådan slidt på forsiden. Bagklappen er der også. Den er sådan slasket, slidt. Væk med den 15. 16. Min mangler, bagklap mangler. Men det er altså ikke særlig pænt det der med, at du får altså ikke bagklap med på den her. Og der er faktisk et andet by nyt i den her. Så men det er det med indlæg jeg tager fra. Der har simpelthen været ikke med indlæg, for den har fået noget fugtskade. Men lad os tage den fra alligevel. Og så beholder jeg min egen der. Nej, dem med ting, andet to ting. Indlæg og andet, det er sådan et officielt indlæg, fordi det står på forsiden. Anneby Nyt og Anders Sines påklædningsdugt. Den mangler dog. Lad os tage den fra som indlæg, og så tager vi bare min på. Og beholder den her. Så nummer 17. Min mangler bagklappen. Og den har noget skade der. Og den her er altså ikke pæn. Der er bagklapper på den her. Men den er sådan helt mast i ryggen. Det ved jeg ikke, men den har selvfølgelig også, den har en ordentlig plet her. Og skrevet bagpå, men den er pænere. Den virker ikke så god, den her. Jeg tror, jeg bare beholder min. Den er sådan helt mast i ryggen her. Læseryg. 17. Nummer 18. Hvor der skulle være sådan en sportsplakat i, der er helt klippet på bagsiden. Så det er den her så ikke. Så med den her så ikke, den er sådan hæftet. Med en hæftemaskine, den er hæftet i ryggen her, den gider jeg så ikke have. Et, når den er hæftet med sådan en hæftemaskine. Så det bliver en dublet. Min nummer 19 her er bagklammer. Det er den også på den her, men den har fået noget fugt og bukket og revet og sådan noget. Det bliver en dublet nummer 19. 20 er der ikke, der er skrevet alt muligt på her. Så det bliver en dublet. Så er der 21. Min mangler bagsiden af bagklappen her. Nogen der er skrevet på. Bagklappen er her. På den der, der har fået sådan fugt. Og der er nogen der har tegnet på øjnene på rup her. Den er ikke særlig pæn, men hvad er det, gider jeg så ikke det. Jeg må finde noget pænere engang. Så er det nummer 22, den har jeg ikke.
Så den er sådan her. Der er bagklappen der. Den har nok fået lidt fugt, men den er sådan til at forsiden sidder på her. Så er det 22, og så er det 23 her. 9 mangler bagklappen. Så den redder lidt ryggen, men det her, den her er altså ikke taget penge. Den her har bagklappen. Den er så ikke mast i ryggen. Det går, at den har bagklappen, trækker selvfølgelig op. Og med den har læsryg, men den her så... Den er gået op. Det går, at fordi jeg skal bytte den her ud her. Bytter den ud, fordi at den er ikke er flækket. Den har godt nok læsryg, men den er så ikke flækket. Er ikke flækket ryggen. Der er ikke nogen andre, der er penge. Til gengæld er bagklæden, hvad skal det så? Men sådan en bukket læseryg, det er med til at gøre bunken skæv. Så det ved jeg nok skrevet, det ved jeg ikke for at undgå, der er for mange af de der sådan læseryg, der bukker op, for mange af her. Fordi det er med til at presse hele ryggen op. Det ved jeg ikke, men det er jo ikke noget, det er jo, de blade her er jo ikke noget værre, jo, men det er jo det eneste, jeg har jo. 24. Så er der Anneby nyt, den er faktisk med i den her. Så jeg tager lige den fra, fordi Anneby nyt er ikke særlig pæn, men så beholder jeg bare min egen der. 24, så er der 25. Min har bagklappen. Det har den her, den er så mast helt ryggen. Så det bliver en dublet 25. Så er der 26. Min har bagklappen her. Det har den også. Men de virker som om de har fået en lille smule fugt. Det kan være mærkeligt, de har sådan en ru og knuppet. Det bliver min, jeg beholder. Det er en dublet her. Så jeg tror faktisk, alle lærner her. 1-26. 26, 25 og 24. 23, 22, 21, 20. 19, 18, 17. 16, 15. 14, 13, 12. 11. 10 og 9. 8. 7, 6, 5. 4. 3, 2 og 1. Der er så 1-26 er komplet her. Så lad os få den ned. I en pose. Lad os gøre den anden. Det er dem her med nogle indlæg i. De må vi så lige lægge om det her. Lige nu. Så er det 27 til 62. Og alt det her, det er dubletter.
Så nogle 27 min her, har bagklappen på og har læseryg. Den her har bagklappen og redde bagklappen og redde bagsiden og hul i bagsiden. Så det bliver en dublet. 27-28 har jeg ikke. Den er så her. Og 28-29. Ni har bagklappen. Og ikke redde ryggen, men de er så også fundet en 76. De er så de er 40 år gamle, de her. De er 40 år gamle. Nej, de er mere. De er på at være 45 år gamle. De er 45 år gamle, de blade her. Det er så nummer 29. Så det er sådan lige de for gamle til at bare stille dem op på gaden og stå og give dem væk. Ikke sådan umiddelbart. Det er i hvert fald ikke bare sådan fremmed, der bare tager dem og smider dem på gaden og sådan noget. 29. Og 30. Det er min bagklap. Jeg forholder den anden er ikke særlig pæn. Jeg så skal jeg sidde med det her kamera her. Hvis jeg skal sidde og vise det, det må jeg kan gøre en anden gang, så skal jeg have kameraet her. Og tage det frem, så jeg kan sidde og vise, hvad der er, jeg sidder og laver. Det må jeg gøre i min anden årgang i morgen. Jeg kan overgå det ikke nu. Det er så dublet nummer 31. Der mangler bagklappen her. Den er selvfølgelig der med bladet, altså ikke særlig det er revet stykker her. Det er revet i, det gider jeg altså ikke at bruge der. Så selvom bagklappen er der, så bliver det altså en dublet. Det her den er bedre i stand. Så nummer 32 har jeg ikke. Den er så her. 32. Bagklappen man har fået sådan lidt fugt, så man kan mærke det på dem. Det bliver sådan ro. 32. Så 33 har jeg heller ikke. Den er sådan reddet halvdag. Men det er hvad jeg har betalt for. Så er der min 34. Der mangler bagklappen. Den er så på den her, så det er lige før jeg har fundet en, der kunne være pænere end min. Ryggen er ikke reddet af på den her. Det er den sådan set heller ikke. Den er ikke sådan, jo min er sådan uden en lille smule pænere foran, men den har ikke bagklappen. Den her har bagklappen. Og reddet det, så bliver sådan en dublet. Ikke fordi den er sådan meget pænere, men den klap er bagpå. Det tæller op for en samler. Så er der 35. Den mangler så i den her, men den har jeg sig selv. Så det var heldigt nok, der står der også 35, 37 mangler. Så er der 36 her, der mangler min bagklap. Den her har mega læseryg, så det vil jeg være lige glad med. Bagklappen er på selvfølgelig. Men den har den læseryg her. Det gider jeg ikke have mere af de her. Den er også flækket, men den tager jeg simpelthen fra. 36, 37 mangler. Den har jeg så ikke. Så det bliver ikke nogen komplet overgang. Der mangler 37 den her. Jeg har ikke 37, så 37 mangler. Men så skal jeg faktisk have min mangeliste. Må lige skrive her. Og jeg har en mangeliste stadig, men jeg gider ikke sidde og rode med nogle mangler.
37 mangler, men 38 er her. Min klare batter, det er det ikke, men mit første valg vil være mit eget blade her. Det er også virker lidt pænere der. 39, der så har jeg så løsside i min her. Der er hele midtersiden løs, der kunne jeg få en lille opgradering her. Midtersiden er løs, så og bagklappen er der ikke. Den er på den der, den er fugtskadet, men midtersiden er, så den tror jeg er nødt til at tage den her. Og der er også noget pap. Pap i, og midtersiden er der. Så det må jeg tage fra. Jeg tror, at der er nogen, der har været det her pap ud. På side 17, på side 18. Det er det her pap her, da de har reddet det ud, de har bare reddet ud sådan der, liv. Så har de reddet midtersiden af, så den der bliver min blempe blæt. Og den er altså ikke særlig pæn den her, for den er ikke reddet, den er fuldkommen flad. Den er fuldkommen fladmast. Så er det nummer 40. Min bagklap er der, den også på den der. Den er lidt der, den har de der læsryg, der er bukket. Så lad os tage den fra. 41 mine er pæne og har prismærker på. Den er faktisk rigtig pæn, den her. Bortset fra nogle gamle prismærker på en krone. Det gør ikke noget. Lad os tage den. Behold den. Den er fuldkommen slidt her. Der er lidt pap i, men det er ikke sådan noget indlæg. Det er bare sådan noget reklameindlæg. Der er nogle Anders Sandmarkader inde i, men det er jo gang at sige, de er ikke i hans blad i hvert fald. Bladet, den matcher der nummer 42. Der er en anden by ekstra, som ikke er her i. Det kunne godt være den her. Det var den. Men den tager lige fra som den med energi. Og så beholder min egen her. Så er der en 43.